Dansk mor. Den ejes af den hårdt satsende Knud Erik Bredal, træner sig i Billund af John Ø Jensen, køres af den tidligere danske mester René Kjær. Med nummer 2 starter ligeledes fra Billund Laser Prelude, efter Mr. Flirt af Scan Eloquence, norsk mor på denne. Studeri Klok tager købt hesten. Den er trænet af Kai Jørgensen i selskab med Henrik Lønborg. Lønborg sidder i solskinen bag nummer 2 Laser Prelude. Med nummer 3 kommer Lamotte til start. Hængst efter Royal Prestige af Vupti. Stald Solo Nolo har opdrettet den her hest. De ejer fortsat. Hans Tofte, han træner. Den køres af Knud Mønster og går til start som en af de mindst vindende heste i feltet, men det kan der ændres på. Med nummer 4 kommer fra Tyskland. Tysk født Classic Grand Cru efter stjernehængsten Super Gill af Valley Victory Hoppen Starlets Victoria. Den ejes dernede af Jürgen Hanke, der mange år har benyttet Mr. Sprintermester Stenhjul som træner og kusk. Med nummer 5 kommer fra Jægersro, fra Ludwig Colginis velkørende stald, franskfødte Palermo FR. Den er efter Gay Brilliant af Fantanella. Den ejes af Melbygård Aktiebolag, der normalt har gule og hvide farver, eller gule og blå farver. I dag i hvidt og rødt. Den danske mester Bent Svendsen, Ludwig Colgini træner. Med nummer 6 kommer fra Jægersro ligeledes Siller Knuppe. En Sillersnaps efter Good as Gold, der vandt sprintermesteren her på banen. Moren hedder Tassel Troja. Den ejes af Levo Aktiebolag. Thomas Malmqvist træner. Han er glad for dansk travsport, og han har Jorma Concho op i vognen. Nummer 7 hedder Royal Teamer. Den er efter den gamle stjerneheste Gitte Palema, der nu er i avlen. Rose Action er moren. Den ejes af HB Stald Teamer. Trænes af Christer Venstrøm. Den køres af Åke Svanstedt. Med nummer 8 starter Hittison efter Spotlight Lobel af Only the Lonely. Ejes i Danmark af Kjeld Johansen. Trænes af Joachim Løvgren, som også sidder i solkien. Han vandt her på banen med Thorvald Palema for 2 år siden. Og med nummer 9 kommer så Victory Håleryd. Victory Håleryd er efter den lige så stjernehængsten Pineship. Moren hedder Balcony IT. Den ejes i Norge af Planbo Racing Stable AS. Trænes og køres af manden bag Steinlager, en af verdens bedste heste, Per Oleg Midtfjeld. Dette er feltet til Sprintermesteren 2007, der kører som en præmiesum på 200.000, halvdelen til vinderen. Derudover, hvis den hurtigste tid nogensinde i Danmark 11.8 bliver sænket her, så venter der vinderen 50.000 ekstra. Hvis det kun er Sprintermesterrekorden, kun i citationstegn 12.1, der bliver slået, så venter der ekstra 25.000 i banerekordbonus. Vi går klar til et af de forhåbentlig hurtigste løb nogensinde på Billund Trav, Sprintermesteren 2007. Opvarmningen er i fuld gang, og Arabia og John står dernede sammen med Palle og Lexington Laser. Jeg har læst på John Ø Jensens hjemmeside, at han ikke vil sælge det løb her for mindre end en 3. plads. Nej, det lyder interessant. Det er sikkert et godt løb her fra Spoet, og lynhurtigt fra start, og ingen tvivl om, at den kommer til at sidde godt til undervejs. Hvad siger du til meldingen? Ja, men det er jo klart, det er jo selvfølgelig, man begrunder det en lille smule også på, som du selv er inde på, startspor, det hele er perfekt, men jeg tvivler altså ganske enkelt på, om den rækker i det her tempo, men lad os nu se, det kan godt være, at det bliver rigtigt det hele. Ja, for den har vist lidt fremgang de seneste starter. Ja, bestemt har den det, og det er da en god hest, det er der ingen tvivl om, men det er en anden klasse nu her. Men startsporet, har det ikke enormt stor betydning over sprint i Billund? Jo, det har det, men det er også spørgsmål om hesten, den rækker ganske enkelt til det tempo hele vejen, det tvivler jeg lidt på. Palle, du må komme med din melding sammen med Vagn. Jamen, jeg kigger selvfølgelig også med på afkantringerne her, og det er jo tydeligt, at det er ganske fine heste, vi har med at gøre, og de er ladet på dagen, det er der slet ingen tvivl om. Og jeg lægger jo til Sten Jules Classic Grand Cru, vi hørte jo så også Honum sige det, Mr. Sprintermesteren, han har altså vundet det her løb masser af gange tidligere, og det skal man også tage højde for. Laser Prelude, det er jo en hest, jeg har fulgt på meget tæt hold. Jeg var også ude og besøge den i vinters, hvor jeg så dens vanlige og daglige omgivelser. Så har man også fået et lidt ekstra kærligt forhold til den. Jeg synes, det er en lækker hest, man har med at gøre her hos Kai Jørgensen og familien. Det er der ingen tvivl om. Palle, du kan se på de her heste, at det er klasseheste, mange af dem.
Jamen det er jo lige nøjagtigt det, som jeg startede med at sige. Det kan man jo altid, når man gør klar afkanter og præsenterer til de store løb. Så er man ikke i tvivl om, at her har man noget ekstra. Og præcis som man også har set ved mange af de svenske løb, så kan man se, at de lige bliver gasset lidt op ganske få øjeblik før start. Blandt andet Sten Juhl ind igennem svinget nu her. Der får de lige en ekstra spidser, som man siger. Det samme gør den også Silok Snube med Jorma Concho. Den er jeg varm på, Pelle. Jamen, det er der ikke noget at sige til, og som John S. var inde på, det der er den store faremoment for den, det er jo, at den stresser sig op til startvognen. Det er perfekt med spor 6. Nej, det kan være, at det lykkes for den ude fra spor 6, og så er det jo en hest, der har helt overkapacitet. Det er der ingen tvivl om. Den har sat nogle af de allerbedste svenske heste skakmat ved en tidligere lejlighed. Ja, det var ikke bare et V75-løb, den vandt. Det var Breeders' Crown, den vandt, der fik mange penge på nakken og gik et stort løb ved den lejlighed, hvor de andre fik kørt for stærkt i en meget tung bane, men det er en god hest, den her. Ja, og nu kan jeg høre, at de meddeler fra dommertårnet, der er 1 minut til start. Det betyder, at vi nu løber op til vores forhandler. Vi nu taster de sidste korrekte tal og bogstaver ind på vores computer, eller vi bestiller det spil, som vi skal have nu en gang her på banen. Nu går det løs om lidt til Sprintermesteren 2007. Lad os så håbe, at vi får et seværdigt opgør uden alt for mange fejlende heste. Det har vi jo tidligere set, at den her hårde udgangsfart, der bliver lagt for land i, det kræver sine ofre. Lad os krydse fingre for, at vi får et seværdigt opgør i Sprintermesteren 2007. Så kaldes der til start til årets måske clue her på Billund Trav. Det vil tiden vise. Sprintermesteren 2007 kan sættes i gang. Lexington Laser, Laser Prelude, Lamotte, Classic Grand Cru, Palermo FR, Silok Nubbe, Royal Teamer, Hetison og Victory Håleryd. 9 heste fra flere forskellige destinationer sætter hinanden stævne om præmiesum på 200.000 over sprinterdistancen her i Billund. Indvendige problemer for et Lexington Laser op til startbilen, og de andre de er ved at slutte op. Nu kører de til årets største opgave. Starten er gået til Sprintermesteren 2007. Det åbner med 3 Lamotte modføring. 3 Lamotte hurtigt ude for Knud Mønster og sat sig til front. Hesten har taget teten med et par længder til indvendigt et Lexington Laser. Har de ikke gået fejlfrit alle sammen? Ude i banen kommer 4 Classic Grand Cru. Fremad med den førende nummer 3 Lamotte. Her kommer 4 Classic Grand Cru. Mønster slipper til Classic Grand Cru op forbi publikum. Det er nu Sten Juhl, der overtager teten med nummer 4 Classic Grand Cru. Så kommer nummer 2 Laser Prelude op og nærmer sig. De har taget mange hårde dyster. Classic Grand Cru og Laser Prelude. Tager de en ny i dag? Det er foran 4 Classic Grand Cru, der åbner de første 500 meter, har gjort det på 10,0. På udvendig side nummer 2 Laser Prelude, indvendig 3 Lamotte, anden par udvendig 5 Palermo FR, indvendig 1 Lexington Laser. Derbag har vi siddende nede nummer 7 Royal Teamer, indvendig derefter 8 Hetison, 4 udvendig 6 Silok Nubbe, derefter slutter 9 Victory Håleryd. Alle hester har gået fejlfrit et særsyn i en sprintermester. Ned ad bagsiden, 800 meter til målstregen, i fronten 4 Classic Grand Cru, udvendig 2 Laser Prelude, indvendig 3 Lamotte. Sten Juhl får heller dygtighed til at dæmpe tempoet en smule her midtvejs. Anden par udvendig ses nummer 5 Palermo FR, så kommer i tredje spors angreb nummer 7 Royal Teamer med Svanstedt. De åbner den første kilometer, har gjort det på 12,6. Nærmer sig sidste sving med frisk pullende heste i løbet. Det er foran nummer 4 Classic Grand Cru, det er udvendigt nummer 2 Laser Prelude, i tredje nummer 7 Royal Teamer. Indvendigt 3 opkomningen Lamotte. Anden par udvendigt 5 Palermo FR, der begynder at lifte ud til angreb. Indvendigt 1 Lexington Laser, derefter 6 Silok Nubbe. Bagude kører de vel forgæves for at nå helt frem. Foran kommer 7 Royal Teamer frem til Classic Grand Cru, der sidder på lejen. Laser Prelude i anden spor for at lukke det norske. Udvendigt kommer 5 Palermo FR, men det er Classic Grand Cru. Så kommer Lamotte til inden for ryggen. Det er 4 Classic Grand Cru. Her kommer 3 Lamotte. 3 Lamotte. Skal det virkelig lykkes for 3 Lamotte at vinde det løb her? Den går frem til Classic Grand Cru. 4 Classic Grand Cru. 3 Lamotte. 3 Lamotte vinder. Foran 4 Classic Grand Cru og kamp om tredjeplads. Ja, en fantastisk medrivende opløbskamp blev det, og Lamotte, ja, gik godt senest, men lige frem, man skulle kunne vinde i dag.
Jamen, jeg har næsten ikke ord for det. Det er klart, det er en af de største overraskelser, der har været lang tid i Sprintermesteren. Og det er det, der gør sporten spændende. Ja, men man bliver overrasket en gang imellem. Ja, det må man sige. Hvordan levede løbet ellers op til dine forventninger? Det synes jeg, og frem for alt så fik de fleste af hesten chancen i løbet, så jeg var fuldt tilfreds med den måde, det blev kørt på løbet. De kom til at åbne en ganske god fart, og ja, spørgsmålet om vindertiden, den ikke var ny banerekord. Jeg er ikke sikker på det nu. Hvem får plusser, hvem får minuser? Selvfølgelig stort plus til Lamotte, selvfølgelig også ret stort plus til klassikeren Cru. Jeg vil ikke kalde det noget minus for Laser Prelude. Den var ude og gøre det hårde rejse selv undervejs. Royal Timer gik OK, Palermo FR. Ja, jeg ved ikke, om den skuffede mig en lille smule. Der var vel ikke så meget mere at køre. Nej, det var nu. Og fra Billund Sprintermesteren 2007.